Hos Hørecenter Aarhus starter vi altid med at stille dig nogle spørgsmål om din hørelse. Vi spørger blandt andet om, hvordan du oplever dine høreproblemer. Om du har været udsat for støj eller nogle uheld, der kan have påvirket din hørelse. Om andre i din familie har et høretab. Og om du synes, du hører bedre på det ene øre end det andet. Vi spørger også om, hvilke høreproblemer det er vigtigst for dig at få afhjulpet. Vores hørespecialist starter selve undersøgelsen med en test med en stemmegaffel for at finde ud af, om du har asymmetrisk hørelse eller om der er problemer i mellemøret. Derefter undersøger vi dine ører med et særligt instrument, der hedder et otoskop. Med denne undersøgelse finder hørespecialisten ud af, om der er problemer i øregangen eller med trommehinden. Efter den fysiske undersøgelse tester vi din hørelse. Testen finder sted i et særligt indrettet og godkendt rum, der er uden baggrundsstøj. Den første test er en tonetest. En tonetest tester din evne til at høre en række forskellige toner. Ved testen bruger vi nogle lydtætte hovedtelefoner. Derefter foretager hørespecialisten en såkaldt benledertest. Denne test måler også dine evner til at høre toner ved at placere benlederen bag dit øre. Denne test vil desuden afsløre, om du har nogle problemer i mellemøret. Hørespecialisten tester så din evne til at forstå tale. Denne test undersøger, om der kan være problemer med hørenervens evne til at sende signaler fra øret til hjernen, eller om der kan være problemer i selve hjernen med at forstå lyde og tale. Den sidste undersøgelse er tympanometri. Tympanometri, der er helt smertefri, undersøger forholdene i mellemøret og ved trommehinden. Resultaterne af undersøgelserne vises til sidst i et audiogram, som vi gennemgår sammen med dig. Audiogrammet viser, hvordan du hører, og om du vil have gavn af at bruge høreapparater.